verden er ikke, hvad den har været længere. Har jeg ret? Den er blevet mere beskidt. Uren. Forurenet. Har jeg ikke ret? Vi er nogen, der er gået på Uldum Højskole og har lært bedre. Vi besluttede os for at gøre en forandring. Vi lavede lamper af skrald, af flasker, gammelt affald. Vi genbrugte. For en ny og bedre verden. Det var noget, vi alle sammen kunne være enige om. Vi ville ændre verden. Vi vil gøre hvad som helst for at se denne verden blive grønnere, finere, bedre og større. Måske ikke større, men vi vil i hvert fald være den reneste camp på Roskilde Festival. Når folk går forbi, vil de sige, det er en ren camp, det der. Det vil sige, den er virkelig ren. Forstår I det? Vi har opfundet et spil, der hedder Trasketball. Det er basketball, bare hvor man skal smide skrald ud i skraldespanden. Vi spiller god musik. Ikke bare i mindste bil har du set en fugl. Nej, det har vi ikke. Vi smider skrald. Vi spreder glæde. Vi gør alt for at være det bedste menneske, vi kan være. Vi samler skrald, makrel og affald op. Og så har vi heller ikke særlig meget lyst til at løbe, fordi at vi er lidt svage.